Der er blod overalt. Det er ekstremt, Vilderen. Prøv at se Jakobs skills. Det er Jakob Evald. Han har ikke nogen YouTube-kanal, men jeg vil stærkt anbefale ham at lave en. Jo, det har jeg faktisk. Han har en. Kan folk høre mig? Hvad hedder den? Ja, folk kan godt høre det, tror jeg. Hvad hedder den, Jakob? Jeg deler min for. Hej folk, hvis I kan høre mig. Vi elsker jer, hvis I subscriber. Vi spiller lidt GTA. Jeg ved godt, det er lidt dårligt kamera. Hvad skete der der? Kan I lide mit look? Det er mig. Det var ikke meningen. Det var bare lidt dumt gjort, faktisk. Det vil jeg stand anbefale at lade være med at gøre. Nu vil vi så prøve at finde en vej op, som vi nu har fundet. Det er en skide godt spil, jeg vil stærkt anbefale at købe det. Det er helt fantastisk at spille, faktisk, når man ikke bliver kørt ned. Så nu må vi lige den her fede bil her køre vores vej. Fordi det er det, man gør i GTA 5. Det er nice at gøre det, nemlig. Kun den her bil, nej, det gjorde det ikke. Andreas, videoen er for lang. Nej, den er ikke. Det er en takkevideo til de 3 subscriber eller sådan noget, vi har. Jeg er den ene af dem. Jeg er også den ene af dem. Så. Men vi vil takke meget til den, som jeg tror måske er Asbjørn. Det er en takkevideo til dig, Asbjørn, eller ja. Og hvis I gerne vil have jeres navn med i videoen, så skal I bare like videoen og subscribe. Så kommer alle navn med, indtil vi har 100 millioner subscriber. Så I skal bare begynde. Okay? Hej.